Hej. Den øvelse, jeg vil vise nu, kan hjælpe dig til at skifte over i det beroligende nervesystem, når du føler dig stresset eller urolig, eller du kan mærke, at der er noget angst på vej. Det er simpelthen en håndmassage, og det virker beroligende på flere måder. Det ene er, at vi har et meget stort område i hjernen, som er koblet til vores hænder og modtager signaler fra vores hænder og sender også sensoriske og motoriske impulser ud til hænderne. Og når vi masserer vores hænder, så bliver det her hjerneområde beroliget. Hjernen kan bedre sanse, hvor hænderne er, og det giver en masse beroligende stimulering tilbage til hjernen. Og det virker igen beroligende på kroppen og hjælper til at skifte dit nervesystem over i det beroligende nervesystem. Og du simpelthen masserer bare, der er ikke nogen bestemt måde, du skal gøre det. Du kan bruge tomlen til sådan at lave sådan nogle cirkler her, og du kan bruge fingerspidserne, både på håndfladen og håndryggen. Så inde her i håndfladen, der kan du bruge fingerspidserne sådan her, eller du kan bruge tomlen. Og så bare blive ved, gerne give hver hånd mindst 1 minut, og hvis du har tid, så 2 minutter. Det gør kun virkningen endnu stærkere, du giver det lidt tid. Og så fingrene, der kan du lave sådan en skruende bevægelse indenfra hele vejen ud. Og jeg gør det ikke hårdt, jeg bruger ikke kræfter eller noget. Det er bare, at der lige kommer den her sansestimulering, som har den her beroligende virkning på hjernen. Og så når jeg gør den ene hånd, så gentager jeg det hele på den anden hånd. Og som sagt, har du tid, så brug gerne et par minutter på det. Men jeg kan allerede mærke nu, jeg har ikke brugt så lang tid på det, jeg kan allerede mærke sådan mere beroligende virkning på hele kroppen. Så den øvelse kan du i hvert fald bruge.